Velkommen til Pippi og Fars YouTube-kanal med hund i baggrunden. Hunde. Og hvad skal det handle om i dag? I dag er det mig, der skal vælge tema. Og jeg har set med YouTube selv. Så jeg har valgt, at vi skal lave en challenge. Okay. Den her challenge, den hedder Ice Cube Challenge. Og det går ud på, at vi har fået begge to 4 isterninger. Ja, de er ved at smelte. Det går nok. Vi skal have 4 i munden. Og vi har lavet 5 spørgsmål. Så det går ud på, hvis far stiller mig et spørgsmål, så skal vi have det. Så hvis jeg svarer forkert, så skal jeg bare have munden stadigvæk. Og hvis jeg svarer rigtigt, så skal jeg lade dem blive. Okay. Så skal jeg spytte dem ud. Og den sådan har mindst i munden, til sidst har vundet. Okay. Ja. Så far, du skal starte, vi skal putte dem i munden. Skal jeg putte dem i ishænding i munden nu? Alle 4. Alle 4? Ja. Og her. Og her. Prøv lige noget igen, Okay, kan vi ikke lave det lidt anderledes? Jo. Sådan at hvis man svarer forkert, så skal man tage en isterning i munden. Jo. Nej, det her det var jo helt fuldstændig håbløst. Okay, så starter jeg. Ja. Hvad er min yndlingsfarve? Blå. Det er rigtigt. Så skal du stille spørgsmål. Du må ikke kigge. Nej, jeg kigger ikke. Kan du ikke huske det med hovedet? Nej. Hvor mange lande har jeg været i? Hvor mange lande har du været i? Ja, jeg kan også nævne dem alle sammen. Det er jo komplet umuligt. Jeg siger 8. Tæt på 9. Jeg har været i USA, Holland, Tyskland, Danmark, Frankrig, Spanien, Irland, Norge og Sverige. Sagde du England? Nå, England er så 10. Så skal du tage en isterning i munden. Nej. Nå. Du sagde 8. Nå, jeg sagde 8. Så er det dig. Okay. Hvad er min livret? Det er stærkspæs med selvsovs. Nej, det er and. Ja. Så er det dig. Okay, du har 5 sekunder til at forklare, hvad en hund er. En hund? Ja. Nå, okay. 3, 2, 1 nu. En hund er et dyr på 4 ben, som kan gø, og som har ører og snude. Så, det er fint. Det er svært. Okay. Hvem er min yndlingssanger? Det er Elvis Presley. Ja. Så er det dig. Nævn 5. Nej. Hvor mange gange har du været i min 4. klasse på min skole? Hvor mange gange jeg har været der? Ja, jeg har været mulighed 1-3 gange, 5-7 gange, 7-10 gange. 5-7 gange. Det er rigtigt. Skal jeg så tage en? Det synes jeg. Nej, fordi jeg har også været rigtig med. Ja, men jeg synes, du skal tage en isterning. Nej, hvor er det tavligt. Okay. Det sidste spørgsmål nu, eller hvad? Nej. Nå, okay. Hvad dag er min yndlingsdag? Det er fødselsdag. Min yndlingsdag på ugen? Nå, på ugen. Mm. Det må vel være fredag. Lørdag. Nævn 5 mærkevarer på 5 kroner. Det kan være. Hvad? Nævn 5 mærkevarer på 5 kroner. Mærkevarer? Vores video stopper lige, men vi prøver igen. Så jeg skal bare have med især i munden. Okay, jeg er klar. Nævn 5 mærkevarer på 5 sekunder. Lacoste, Ralph Lauren, Jeg kan godt lave dem. Ja, så hvad er det så? Jeg vil lige prøve at nævne nogen. Kom fra. Så er det godt. Er du klar? Ja. Og snart, jeg koster calcium, koncentration og hunger. Kom, hej. Det er din tur. Ja. Sidste spørgsmål. Ja. Okay.
Hvad? Hvad hedder Thor fra City Boys oldemor? Du vil ikke engang selv. Jo. Ja. Olle. Du er i munden nu. Ja. Okay. Hvad for en blanding er Molly? Tissue Malteser. Det er rigtigt. Hvad hedder Obamas 2 hunde? Obamas 2 hunde? Ja, jeg har valgmuligheder. Ja. Sonja, Boo, Boo og Candy, Michael og Boo. Boo og Candy. Nej, Sonja og Boo. Tusind tak for i dag. Det var en utrolig god konkurrence. Jeg vandt. Vi startede den med at tage alle isterningerne i munden. Det var jo helt umuligt, jo. Du har masser af munden. Kom i munden. Kom. Vi ses. Hej hej.